Halløj, og så er det juleaften. Glædelig jul. I dag bliver det en super kort video, fordi... Glædelig jul! Hvad siger du, Kalle? Glædelig jul! Ja, du har slet ikke tid til at sidde og se YouTube-videoer. Du skal hygge med din familie, se en film, eller lave julemad, eller trille tommelfingre. Du har ikke tid til det her, så... Og det har jeg heller ikke. Vi har en gås i ovnen, og vi får gæster om lidt. Lige nu siger jeg bare, fedt, at du er her, men se at komme videre. Jeg kan lige vise jer, at jeg fik en spændende julegave i går, som er noget extension tube set. Det kan man bruge på sit kamera til at kunne tage helt utrolige mikroskopiske billeder og videoer. Så det vil jeg demonstrere for jer i morgen. Men lige nu har jeg ikke mere at sige end, vi ses i morgen, og glædelig jul!